Det var dovent. God aften. Nej, godmorgen. Er det mor? Gud røv. Ja, det er godmorgen. Du kan se munden på vejen ned. Drop det. Godmorgen. Okay, hej folkens. Snupperdolly. Så er vi klar til at annoncere vinderne i adventskonkurrencen nummer 2. Det var konkurrencen og to specielt lavede, fantastiske chokoladekalender. Chokoladekalender. Yes, det er gulerødder. Det er chokoladekalender. Men i hvert fald, vinderen af chokoladekalender nummer 1. Ikke for noget, der er en trum mere. Jeg vil sige det. Okay. Det er den legendariske, den mest berømte, den største PvP'er, der findes i hele verden. Det er Ben Dora. Gud røv, det er en, der hedder Kappa. Giv ham en hånd. Det er Kappa 3344. Så jeg vinder ikke? Nej, du vinder ikke. Og så er den næste præmie, jeg vinder. Og var det nummer 1 eller 2? Han vandt nummer 1, chokoladeklinder. Vinderen er nummer 2. Nummer 2 er... Bentora! Nej, det er heller ikke Bentora. Det er Mads 321 Bro. Bro. Mads 123 Bro. Bro. Ja. Så det du siger er, at en der... En eller anden Kappe og en eller anden Mads Bro et eller andet shit. Mads 123 Bro... En, der har noget med et bro i sit navn, og slår mig. Ja. I har vendt chokoladekalender. Jeg har deltaget med 500 brugere, og så har jeg ikke en eneste af mine brugere vundet. Er det en joke? Nej, det er dybt seriøst alvor. Det er fandme for meget. Men i hvert fald, tillykke Mads, og tillykke Kappa. De vil snart blive sendt hjem til jer. Vi vil lige kontakte jer over Skype. Nej. Over YouTube hedder det. Det. Ved I hvad, så er det mindste, I kan gøre for mig, det er at gå ind og tjekke mcscree.com. Fordi de laver fandme nogle fede server. Så kan det være min præmie, at de sådan får nogle flere besøgende derinde. Nej, jeg køber eventuelt en server, for det er gode server. Dejlige server. Ja. Jeg holder et foredrag. De er nogle fantastiske. Så vil jeg godt lære, er du blevet inde med rockeren, end jeg er? Dubstep! Jeg vil også prøve. Ej, det er ikke sejt, når du gør det. Det er kun sejt, når jeg gør det. Men i hvert fald... Jeg er julemanden i baggrund. Enten så skriver I til os, eller så skriver vi til jer. Vi vil nok skrive til jer inden længe, det vil sige i morgen. Så vi gør det. Du skal selv finde deres YouTube-kanal, jeg finder ikke. Okay, jeg finder dem, og du skriver. Jeg skriver til dem. Jeg skriver en lille mail til jer, hvor vi gerne vil bede jer om jeres adresse, så vi hurtigst muligt kan få chokoladekalenderen sendt. Hvis nogen undrer sig over, at der er nogen af dagene, der er åbnet, så var det ikke mig. Ej, okay, jeg har ikke åbnet nogen. Tror jeg. Har du spist noget af chokoladen? Nej. Jeg har bare åbnet kalenderen. Hvad? Du er røv. Kan ikke finde på. Løgner. Alle er alle sammen. Nå, men vi ses i julekalender til næste. Og forresten, jeg er der form, hvis I, hvad hedder det, har mulighed for at optage det eller tage et billede af det, så læg det ind på vores Facebook. Også jer, der har vundet alt det andet, og jer, der kommer til at vinde de næste, vi udelover. Yep. Det bliver spændende. Frækt, dejligt, lækkert. Godmorgen. Ui.